Holstebro Museum åbnede 7. juni en udstilling om ulve. Den spiller lidt på titlen Danser med ulve, men den hedder Dansker med ulve. Og den kan ses frem til den 16. april 2023. Men Sara, du har været i gang med at lave den her udstilling. Hvor længe har I arbejdet på at få det her til at vise sig? Jamen, vi har faktisk arbejdet lidt tid med det, for vi starter allerede i foråret 2020, hvor vi jo søger penge hjem til det og kommer med et idéoplæg til den her udstilling. Og så arbejder vi får pengene lige før sommer i 2020, og så begynder vi at arbejde intensivt på det. Og det er jo selvfølgelig også fordi, at vi jo har et samarbejde med Naturhistorisk Museum i Aarhus, som der skulle have den først, og den skulle åbne 23. juni 2021 hos dem. Så på den måde så har vi været i gang i noget tid, før den lander her i Holstebro. Er det totalt en kopi af udstillingen for Aarhus, der er åbnet her i Holstebro? Eller? Altså, der er næsten en til en, og det var egentlig fra start af tanken om, at det skulle være den samme udstilling, som skulle være i Aarhus, i Holstebro, og så efter os skal den jo til København. Vi har nogle enkelte få ting med ud over det, men det er virkelig for, altså små ting. Ja. Men det er jo ulveland, vi er i. Det er nemlig ulveland, vi er i, og det er også derfor, vi jo synes fra start af, at det var så naturligt, at det var os, der skulle have den her udstilling blandt andet. Ja. Men det har jo selvfølgelig også været en lettelse i gåsøjen, at udstillingen skal flytte, fordi det er jo et kæmpe setup, I har lavet her. Hvor mange kvadratmeter har du herinde i udstillingen? Er det 300-400 kvadratmeter? Ja, det er faktisk det største selvudstillingslokale stadigvæk, nu må vi se, blandt museer i Danmark. Ja. Og vi har 600 herinde. Ja. Ja. Så det er et dejligt stort lokale. Ja. Det hele er faktisk ikke brugt. Vi har med nogle vægge herinde skabt lokalet, så det minder lidt mere om det i Aarhus. Ja. Ja. Jeg har samarbejdet med Danmarks Naturhistoriske Museum, men så har I jo fået en masse støtte fra forskellige fonde. Ja, altså vi har fået penge fra nogle forskellige fonde, og det, jeg tror, de har set den her styrke i, at et naturhistorisk museum og et kulturhistorisk museum er gået sammen. For Naturhistorisk Museum i Aarhus har jo længe gerne ville fortælle om ulven. De har nemlig også overvågningsarbejdet med det, men det er jo os, der ligger i det område, hvor ulveland er. Det er jo os, der kender, danskernes forhold til ulven, i hvert fald især i dag. Men det er jo også os, der har haft rigtig meget forhold til den i forhistorien også. Ja. Hvor ligger udstillingen, hvis man skal tale om holdninger til ulven? Hvor placerer I udstillingen? Jamen, vi har meget, meget bevidst valgt ikke at placere os nogen steder, fordi vi synes, det er meget mere vigtigt at fortælle om, hvordan har forholdet mellem de to arter, altså ulven og danskerne, hvordan har det været op igennem historien? Hvorfor har det været, som det har været? Og vise det for gæsten. Simpelthen vise, hvordan har forholdet været med dem? Hvad er det, der skaber konflikten? Hvordan har dine forfædre haft sådan forskellige følelser og frygter og andet til ulven? Og så det eneste, vi beder gæsten om, det er at tænke, hvis du kommer med en holdning, hvorfor har du så den holdning? Altså overveje den holdning. Ja. Altså, jeg var lige inde forbi og kigge på udstillingen i går. Men der var ligesom, om der var en rundvisning i gang. Eller kan man også få en af museets folk til at vise rundt? Ja. Vi tilbyder rundvisninger. Man kan både indkøbe det, og så har vi også i vores programmer nogle allerede programsat rundvisninger herinde. Så man kan koble sig på? Så man kan koble sig på, ja, tilmelde sig. Og ellers så er man jo også velkommen til, når man går rundt. Vi har jo værter i huset, som man kan stille spørgsmål til. Ja. Og selv har jeg mærket til en god ting, fordi nu er der jo mange af os, der kalder det grå. Eller andet, det grå guld. At man har stole, man kan tage med rundt, og så kan man ligesom betragte tableauet, eller se på videoen, eller hvad det er. Det er jo smart. Vi sidder jo også på nogle træstube, som er stillet ind i udstillingen, for netop at give mulighed for den her pause her. Ja. Og så har vi jo ved spørgsmålet, hvem er de besøgende? Fordi i går, der var det meget af det grå guld, der var, og de sad jo også og hyggede sig i caféen bagefter. Ja. Men jeg vil også, i noget vil jeg have skolebørn inden også. Ja, altså vi kommer til at invitere skoleklasser. Vores tidligere udstilling drager og andre mytiske væsener tiltrækker rigtig meget børn og skoler, og det håber vi også, den her gør. Den er som sådan egentlig
egentlig ikke skrevet decideret til børn. Den er faktisk skrevet blandt andet til Det Grå Guld, men til voksens selvstændigt væsen, som der gerne vil udfordre sit eget natursyn og syn på ulven. Men vi har så mange tilføjelser og muligheder for at gå på opdagelse, at vi synes egentlig, at der er mange gode ting også til børn og børnefamilier. Så dem håber vi jo også at se mange af jer. Og man kan så sige, at dem, der ikke nogensinde har set nul, vi hører jo meget om ulve, men dem, der aldrig har set nul, de får i hvert fald rig mulighed for det. Ja, det gør og, det. Ja. I har så, hvad er der her, 1, 2, 3, 4, 5 ulve, og så en derovre? Ja, vi har omkring 9 udstoppede ulve i udstillingen. Hvor kommer de fra? Jamen, de kommer heldigvis gennem vores samarbejde med Naturhistorisk Museum, som der har nogle kontakter, vi ikke har. De kommer fra Sverige, hvor de regulerer ulvebestanden, og så har vi indgået en aftale med Sverige om at få lov til at fragte dem hertil, udstoppe dem og udstille dem. Og man kan sige, det er jo ikke en dansk ulv som sådan, men biologerne fra Naturhistorisk Museum var meget opsat på, at det skulle være den samme ulv, som man ville se ude i den danske natur. Meget, meget flot. Og det er jo, så har I har jo også historien om ulven som forfædre til hundene. Ja, og så har I en hel udstilling af hunde. Hvordan pokker har I kunne stable sådan en på benene? Ja, altså det er jo fordi, at en af fortællingerne, det er jo også, at vi har mange forskelligartede følelser til ulven. Men de fleste er jo ret enige om, at hunden, det er menneskets bedste ven. Men hvad de fleste ikke ved, det er, at når Fidu han ligger i seng eller sofaen, så er der faktisk en ulv i din seng eller sofa. Fordi det er der, hunden kommer fra. Så vi har omkring 11 hunde udstoppet. Og de er kommet gennem et samarbejde med nogle dyrlæger på Djursland, hvor vi har spurgt den tidligere ejer om lov til at udstoppe og udstille deres hund. Så de er fuldt ud klar over, hvad de har sagt ja til. Har de tidligere ejere været forbi og set deres hund? Nogle af dem har, og det var simpelthen sådan et smukt besøg, fordi at jeg synes også selv, det er et smukt arbejde, ja, de har udstoppet ulve, og det tror jeg, det gjorde meget for dem også, at genkende deres mangeårige ven. Ja. Så har I nogle specielle arrangementer for børn, også i forbindelse med udstillingen. Hvad går det ud på? Ja, altså vi har jo selvfølgelig nogle sommerferieaktiviteter. Blandt andet hver tirsdag her i skolebørn og sommerferie, der har vi en udendørs aktivitet, hvor man kan få lov til at lege nogle gode gamle danske børneleje. Vi kalder det Ulven kommer. Ulven kommer, ja, hvor man blandt andet skal lege den her fangeleje, stop-gå-leje, kan man nok kalde den, altså hvor de simpelthen skal prøve og lidt at agere en ulv i en vild natur. Og det er hver tirsdag her i skolernes sommerferie? Det er hver tirsdag i skolernes sommerferie, ja. Og så har vi også, når vi så når hen til efterårsferien, så har vi en arrangement, hvor vi har nogle højtlæsninger af forskellige eventyr og myter. For der findes faktisk utrolig mange med ulven som hovedperson, både på den gode side og på den dårlige side. Og dem har vi også blandt andet lagt herind i udstillingen, så man kan læse dem også, ja. Så når man forlader udstillingen og har set, hvor der er jo en hel mark herhen med får, der er åbenbart blevet dræbt af et ulveangreb, og man er gået rundt, så kommer man til et panel, hvor man kan give udtryk for nogle følelser og tanker, man har. Det er sådan en form for afstemning, kan man næsten sige. Man skal vælge tre tilstande, man har, når man tænker på ulv. Yeah. Men hvad siger folk? Hvad er det fremtrædende svar? Jamen, hele år, altså, jeg ved ikke, om det er overraskende, men det klart tydeligste genbrugte svar, det er fascination. Fascination. Altså, fascination er det svar, de fleste bruger. Ja. Man skal vælge tre ord. Og det er egentlig en måde at få folk til ligesom at stoppe op og tænke over alt det her, de lige har været igennem, og alt det, de har læst og opdaget. Ja. Så beder vi dem om at tænke, hvilke tre ord forbinder du med ulven? Og der er det altså fascination, der går igen. Det går igen, ja. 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 Tak for det, og fortsat god fremgang med udstillingen. Tak.